Op mod loven. Ja, klipper den op mod loven til, hvor han. Yes. Hvem er der nede af en del til sådan nogle mongoler? Jeg har vores næste raid target. Ligger det? Super. Men det kan jo komme med dem, fordi de kommer lige. Ligger over i Q4, det er en to mouse turret, så det er noget raid base eller andet. Hvem der skyder? Jeg bliver skudt på lige sådan, når jeg peaker i hvert fald. Og de sidder ude vandet ude bagved dig. Jeg ved, der ser nogen på klippen foran mig også. Op mod Lawrence. Personen skød og forsvandt. Det er ikke der er AK, vel? Jeg skød lige AK lige før. Ved elmasten op cirka. Det er træet. Død. Ja, vi har en op på 260 på mig af. Der er sådan en bulet bakke, der ligner sådan en ekstra snehop. Ja, det var vores elmasse nok til højre. Fortsætter længere over til det store rumtræ. Kom den gang. Ser du min skud? Ja. Kom bagved dig om. Der er en, der rendte lidt længere frem foran en klip. Han fik sin mate op. Kæft, mand. Det var fandme hurtigt, han gjorde det, hvis han lige løb døren nu. Ja, det kan godt passe nogenlunde. Skal jeg prøve at løbe ryggen på dem? Ja, jeg tænker. En død med M2. Han er finished. Jeg er ikke så langt fra, og det er... Så du skal med ned i tøj. Nej, han bliver overskudt nu. I foran dig, der ligger ham, der er den første. Ja. Oh. Lige under dig. Han død. Jeg stod lige og kiggede på, hold kæft, der var mange af de der candies. Hvad er det, du hedder, Matt? Mikkel, er der ligger en lige under der, hvor du er? Har du fundet dem? Ja, jeg lutter ham. Ja, der er jeg. Okay. Der ligger også en lige, hvor... Nå, der skyder sig ikke. Lidt længere fremme. Hvad døde du til, Lomba? Xenian med M2. Du er blevet smidt ud af DD. Ja, hvad? Arcan Anti-Cheat. Jeg bliver også smidt ud. Hvad er det, den snakker om? Jeg lov til at tjekke hele min computer, der er ingen skid hack. Jeg er simpelthen blevet bandet. Jeg er blevet bandet. Hvorfor blev du bandet?